Hej sammen, velkommen til anden episode ind i Roblox, hvor i sidste episode, der viste jeg hele pakken, hvor den byggede op, og det var jo trods alt fedt, men nu, der er det anden episode, så jeg håber, I nyder videoen lige så stille. Det håber jeg i hvert fald. Det håber jeg i hvert fald, I gør. Og nu, der er vi simpelthen noget længere. Nej, vi er noget langt, men ind i den der. Ind i den. Okay, det går. Det der, det giver ret hurtigt. Det mener jeg simpelthen. Okay, jeg gider ikke mere. Nu er lige ved at stoppe igen, som i sidste episode. Og jeg kan rigtig godt lide de her der park. Men hvis I har Roblox, husk at installere det. Hvis I gerne vil, for det er sjovt, og hvis I gerne vil ind på den her bane og spille, så skal I bare ind at skrive. I skal bare gå ind på Parks Tycoon. I skal bare skrive Tycoon, og så kommer der sådan et eller andet. Sådan et, man kan gå ind i med en park. Kommer der bare, så kan I bare lave en eller anden park. Jeg ved det ikke. Nok om det. Yes, hvorfor siger du hele tiden nok om det? Undskyld, jeg hele tiden siger nok om det. Men nu, der skal vi simpelthen lave. Jeg tænker faktisk, at vi laver noget her. Okay, vi laver faktisk noget her. Der laver vi faktisk noget vand. Noget dejligt vand. Vi skal bare ind på denne her. Bup. Så laver vi noget vand her. Sådan. En lille ø. Yes. Det der er det godt. Det der det er rigtig godt. Og så skal vi lige have noget mere hegn. Noget mere godt hegn. Og så. Hvorfor sætter den hele tiden op i hovedet på mig selv? Det er så irriterende. Okay, den der kom bare lige hurtigt. Og herinde der skal vi have nogle stole. Hvorfor bliver jeg hele tiden ved med at sætte stole? Og stole. Og stole. Og stole. Det kan jeg ikke forstå, at jeg hele tiden bliver. Nej, nu kommer jeg til at sætte den i mit hoved igen. Oh my god. Oh my god. Det er så irriterende. Nej, nu er jeg slettet noget derovre. Nej. Blev nødt til at sætte den på plads. Det er så irriterende. Sådan gør det der. Der var den sgu. Så. Nu der skal vi lige have nogle. Dem her. Og her, der skal der simpelthen være noget anderledes noget. Der skal du se luksus ud. Prøv at se her, dudes. Ej, der skal være en midt. Der skal være midten. Øj. Men ja, nu ved jeg, hvad jeg vil bygge. Jeg tror simpelthen, jeg bygger. Det her, ja. Nej, den kan jo ikke stå der. Det er så irriterende, når det kan stå der. Ja, sådan. Done. Come on. Der var den. Og så skal jeg bare se, hvad jeg vil lave. Sådan. Det der. Det ser bare så godt ud, det der. Det vil også se endnu mere bedre ud, hvis der også var sådan et hvad hedder det nu? Et springvand lige der. Så vil det være mega nice. Men det synes jeg ikke ser så pænt ud. Jeg synes heller det der, det ser pænt ud. Nu får de begge to også lidt vand. Dem der sidder der, de får jo også noget vand. Noget dejligt vand. Og herovre, der skal der også være en lille firkant. En lille god firkant.
Men det er simpelthen der tæt på, hvor de kan spise burger og alt det. For de gider jo ikke helt hen til at hente en burger. Jeg kan godt forstå, at det er træls. Og det er altså småt lave nu. Ja, okay. Så langt skal den være. Eller skal den være længere? Det skal den da. Jeg tror altså, i den her episode laver jeg indtil det er, at alle de her, de er udfyldt. Bliver det godt nok en lang en. Jeg ved ikke, om I vil se dem alle sammen. Jeg håber, I vil. Og tænker faktisk herovre skal der også være noget. Jesper, du tænker så meget. Bup. Sådan. Sådan. Ej, hvorfor har jeg lagt sådan nogle her? Ej, det er jo lige præcis der udgang skal være. Nå, så kan man jo også gå den vej. Denne vej. Nice. Ej, jeg kunne rigtig godt have noget vand der. Det kunne jeg virkelig godt have. Jeg kan virkelig godt have noget vand der. Så gør vi da bare det. Prøv at se, dudes. Prøv lige at se, hvor godt det der det ser ud. Det ser rigtig godt ud. Yes. Nu, der skal vi lave noget hegn, sådan så det er, at de kan komme ind her. I her. Tror jeg. Nej, herop. Yes. Hvorfor siger jeg hele tiden yes? Jesper, hvorfor siger du hele tiden yes, Jesper? Det ved jeg ikke. Okay, det er heroppe, det skal være. Det er heroppe, det hele det skal foregå. Det hele det skal foregå. Hele det skal foregå. Ja. Yeah. Sådan. Nu sagde jeg det rigtigt. Det er lidt svært, hvad der skal være her. Det er ret svært. Meget svært. Meget svært. Men herovre, der skal det være tilfældigt være der, hvor man spiser sin burger. Nice nok. Der, hvor man spiser sin dejlige burger. Så skal man sætte sig herover lidt. Yes. Det er bare ønsketør kunne være der, hvor man sprang fra svømmehallen eller et eller andet. Så kunne man springe herned. Så skulle man lige dejligt bade sig lidt. Ja. Yes. Nu der vil jeg lave de der burger og det der burger et eller andet. Og noget pizza, for man skal jo nogle gange have noget pizza. Bup. Noget burger. Dejlig burger. Og nu noget det her hvor man kan få det der det her hvor man kan nu har jeg bare lavet det i alle forretningerne. Jeg tror ikke der var så mange der vil have sådan noget her. Så nej, det sætter vi ikke. Okay, det kan vi godt sætte. Jeg tror man lige skulle bruge veje til det her. Altså nogle stier til det her. Det skulle man åbenbart ikke. Det er jo bare det her. Det er der nok mange der vil have. Så laver vi sådan en her. For der kan man jo godt få sådan noget. Yes. Kan det bare lige hoppe herind. Så tager det bare lige noget. Yes. Og herover der skal jeg også lige have fundet ud af, hvad der skal være der. Jeg tror jeg sætter nogle 2 palmer. Det er godt, Jesper. Det er simpelthen alt for godt, Jesper. Du kan aldrig lave det bedre, Jesper. Jeg kan mærke, de palmer, de giver mig held. Palme. Prøv lige at se, hvor godt det der, det ser ud. Yes. Det ser godt ud. Det synes jeg simpelthen.
Vil vi have andet her? Vi vil have min statue, der står hele tiden heroppe. Det kunne være lidt nice. Skal vi have slettet noget af det her? Det er godt. Det er... Ej. Så tager jeg hele tiden gå ud af den så. Sådan. Nej, nu kommer det til at sætte den derude. Nej, hvor er det irriterende. Sådan. Det mener den bare ikke. Ej. Sådan. Yes. Jeg har ikke mange penge mere. Den skal give 10.000. Hvor er det irriterende. Nej, hvor er det irriterende. Oh my god. Det ser godt ud. Vi laver springvand der. Vi laver nogle springvand. Det er altid godt med nogle springvand. Altid godt med nogle springvand. Et springvand. Nej, nu har jeg besluttet mig. En kiste, som blev vendt om. Det er ikke særlig fedt. Måske skal vi til en kiste med guld i. Ej. Det mener den bare ikke. Sådan. Nu ser det rigtig godt ud. Specielt med min. Prøv lige at se, hvor godt jeg ser ud. Ja, så sej er jeg. Jeg synes, jeg er vildt sej. Det synes jeg, ja. Her kan man komme videre til alle de forlystelser her. Det går ikke hurtigt i de her videoer. Det går ikke hurtigt. Jeg tror, der kommer... 2 videoer ud med det her. For vi skal jo også nok have plads til... Ja. Jeg tror, der kommer 4 episoder af alt af det her. Så det er bare med at se dem hurtigt. Eller så travlt har man faktisk heller ikke. Jeg ved ikke, om den bare bliver stoppet på et tidspunkt. Den her, de her episoder. Eller om de bare skal vare helt indtil jeg ikke har mere plads. Det finder vi ud af. Og så går det jo ikke så hurtigt. Jeg ved ikke, om I gider at se alle de her... Hvad er det nu, det hedder? Afsnit. Med hvor jeg spiller, og hvor jeg bygger alle de her nice ting. Det ved jeg ikke, om I gider. Ja. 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 Jeg må lige tænke. Men det her, den koster jo 40.000 kroner. Er du gal, det er mange penge. Altså, så hurtigt tjener jeg heller ikke penge. Så hurtigt tjener jeg ikke heller ikke penge. Nej, det gør jeg simpelthen ikke. Nej. Nej. Det gør jeg ikke. Nogle gange der tjener mange penge på en gang, men nogle gange så gør jeg ikke. Og jeg er træt af, at jeg hele tiden skal gå rundt og samle det her skrald op. Det er jo irriterende. Kan jeg nå det her skrald herfra? Nej, det er jo klart, man ikke kan det. Prøv lige at se. Prøv lige at se, hvor godt det ser ud. Der er ikke så mange, der står til den karusel. Men normalt er der ikke så mange, der står til en karusel i køen. Den sidste gang, jeg lavede en eller anden... Der står han igen. Der står der en eller anden fyr igen. Hvad vil du? Hvorfor hopper du oven på mine ting? Hvorfor hopper du rundt i min park? Betal. Altså, du skal altså betale, inden du kan komme herind. Hallo, det er mig. Det er kongen over det her park. Men det her, det er min park. Det er ikke din park. Og hvordan kan du hoppe? Hihi. Sig mig, jeg gider ikke skrue tilbage. Eller, jo, jeg gider faktisk godt skrue tilbage. Hihi. Okay. Okay, fine nok. Fine. Hvad vil han nok?
kom jeg til at skrive 9 i stedet for. Det kunne jeg ikke lige se. Hvis jeg gjorde det, så var det ret underligt. Ja, det ved jeg ikke. Hvad må han synes? Sig mig, skal jeg bare stå her hele tiden? Og ikke tjene nogen moneters? Må jeg gerne spørge dig om noget? Kom. Okay, jeg nåede ikke at spørge dig om noget. Hvad skal jeg? Jamen, du går bare uden blå. Hvad skal jeg over din park? Sig mig, har du sammenlignet din park med min? Det håber jeg ikke, han har. Det der, det er hans park. Vi kan jo ikke komme herhen. What? Okay, han gør det bare videre. Er det din park? Okay, den liker jeg lige så. Like this park. Nu har han fået et like. Hey dude, kom lige og se, at du har fået et like til din park. Den er godt nok blevet flot. Eller den er godt nok flot. Men over på den anden side, dude, ikke? Ej, det gad jeg jo godt prøve det der. Øj. Jeg vil gerne prøve. Hvorfor? Nå, nu kan jeg. Vi ses. Ja, det var sjovt det der. Det vil jeg ikke prøve igen. Det tager så lang tid. Du har ikke engang åbnet din... Ja, okay. Det er godt nok, at mig og ham, vi bor tæt på hinanden. Parks, at det er tæt på hinanden. Det er meget godt. Kan vi måske prøve den her, dude? Nej, det kan vi ikke. Men nu, dude, jeg har travlt med at lave den her video. Så nu, dude, der går jeg over og tjener nogle flere penge på at lave et nyt plot. Eller tjener penge på at lave et nyt plot. Vi ses! Vil du med? Nej, det tror jeg ikke, han vil. Kom. Han går bare videre, mand. Han følger mig. Og den er bare fuld stjerner. Nu har han ikke fuld stjerner. Bro, man. Look. Det ved jeg ikke, hvad betyder. Okay, der kommer bare vildt mange ind i min... Jeg ved altså ikke, hvad look betyder. Så det gør jeg altså ikke. Så lad os arbejde videre på vores park. Mindre om der er en følger mig. Mon han er dansker. Okay. Dude. Look. Hvad betyder look? Jeg ved det ikke. Jeg tænker nok, hvad fanden laver ham der. Jeg siger det der til ham, og han gider bare ikke en skid. Undskyld, jeg bander. Folkens. Prøv at se, hvad jeg har lavet. Men det kunne være meget fedt, folkens, at det var, at jeg havde lavet parken med speed. Sådan at jeg speedede det. Ja, det kunne være meget fedt. Det her plot, det tager jo også meget lang tid. Jeg skal også have fundet ud af, hvad der skal være i hver plot. Det tror jeg gør ved andre ting. Det her, det er jo episode 2. Nice, okay. Yes. Men ved I, hvad jeg tænker? Tak fordi I så med. Jeg tænker, folkens. Tak fordi I så med. Husk at like, kommentere. Eller subscribe. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at like. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at like. Hvis I ikke kunne lide videoen, så husk at dislike. Gør det for ham her mandens skyld. Gør det for min profils skyld. For så vil han blive rigtig glad. Jeg tror allerede, han er rigtig glad
i forvejen. Prøv lige at se. En rigtig god smiley. Se hvor god. Se hvor glad han er. Tak fordi I så med. Farvel.